Grammatik for tyrkere, lektion 3. Dette er kamerat, som jeg købte i går. Dette er kamerat, som jeg købte i går. Dette er kamerat, som jeg købte i går. Bogen, som jeg købte i går, var dyr. Bogen, som jeg købte i går, var dyr. Bogen, som jeg købte i går, var dyr. Jeg kender pigen, som du talte med for en time siden. Jeg kender pigen, som du talte med for en time siden. Jeg kender pigen, som du talte med for en time siden. Hun fandt ringen, som hun havde tabt under rejsen. Hun fandt ringen, som hun havde tabt under rejsen. Hun fandt ringen, som hun havde tabt under rejsen. Brødet er hårdt som sten. Brødet er hårdt som sten. Brødet er hårdt som sten. Det er som en drøm. Det er som en drøm. Det er som en drøm. Opfør dig som en mand. Opfør dig som en mand. Opfør dig som en mand. Han sover som en baby. Han sover som en baby. Han sover som en baby. Jeg arbejder som lærer. Jeg arbejder som lærer. Jeg arbejder som lærer. Özcan arbejder som journalist. Özcan arbejder som journalist. Özcan arbejder som journalist.